Cambio SIS er en specialiseret IT-løsning, der giver en samlet journal for anæstesi, intensiv og neonatal behandling. Løsningen giver et dataoverblik med fokus på patienten, som gør det muligt at følge patienten gennem hele behandlingsforløbet. Cambio SIS er en hjælp til dig, der er læge eller indgår i behandlingspersonalet, så du kan tage velunderbyggede beslutninger på kortere tid. IT-løsningen automatiserer og koordinerer processerne, henter og håndterer data og anvender intelligens til at komme med advarsler og meddelelser. Journalen sammenkobler patientsenge og operationsstuer i en optimeret og brugervenlig brugergrænseflade. Når du anvender Cambio SIS, begrænses tidsforbruget til administration og journalføring. I pressede situationer har du bedre forudsætninger for at koncentrere dig om patienten og give den rigtige behandling i høj kvalitet. Cambio SIS kan tilpasses komplet til regionale, nationale og internationale krav og er udviklet i samarbejde med lægefaglige eksperter fra anerkendte europæiske sygehuse. Oplev fremtidens sundhedssektor sammen med os.